Lise, når jeg siger 2 minutter, så mener jeg 2 minutter. Forstår du det? Ja, tak. Gæsterne bestiller bare mad. Vågn op. Ja, tak. Og jeg gider ikke se på den attitude der. Mød din nye souschef, Maja. Har jeg taget din stol? Er vi klar? Det er nye tider, og det har det været længe. Det ser godt ud. Du skal også møde Gong. Hedder du Gong? Nej, så vi kalder ham bare for Gong. Jeg kunne godt tænke mig, at vi havde mus-samtaler med medarbejderne. Hvad helvede er det, der foregår? Jeg er her for at hjælpe dig. Du skal ikke blande dig i mit fucking arbejde, kan du forstå det? Hvordan går det med jer to? Er det fint? Nå, ja, det er godt. Hvad var det præcis, der skete med den tidligere souschef? Stress. Stress? Det ser rigtig lækkert ud. Tak. Også maden. Kvinder har bare ingen uge. Hey, det er for sjovt. Gud, hvor du sveder, Mikael. Jeg minder mig om noget. Vi er kvinder i en mandebranche, så vi er nødt til at have dobbelt så store nosser, som de har. Jeg vil mene, at det er samtykke, at man spreder benene. Big Dick Energy. Han har sendt den tilbage. Man skal virkelig passe på, at man ikke kommer for meget salt i maden. Hun prøver at blive køkkenchef. Du bliver nødt til at fyre hende. Jeg har fået ny hat. Skal jeg drukke hende? Nej, for helvede. Lille kvinde. Jeg kan ingenting. Så ved vi jo også, at vi rent faktisk kan arbejde sammen. Og det tror jeg, vi får brug for nu. Du ved, hvad man siger bag enhver mand. Står en stærkere kvinde. Står en lille kvinde. Det er, står en stærkere kvinde. Jeg er ret sikker på, at udtrykket er, står en kvinde. Bare. Ja.